Ja, den får også fuld skrald. Det kan jeg godt lige med, du får pejler med alle. Nej, du er... Du... Du har mange kejler på samme video. Du har en misser. Jeg rammer to. Ej, jeg rammer to, mand. Jeg glemte håndbremsen, mand. Nej, jeg var der lukket. Det her, come back. Nej, det kan jeg ikke. Go, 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 go. Shit! Oh, Josh. Oh, too fast. Yeah, I think so too. Josh, you're fast, you're fast. Sorry to say.